Så det jeg gør, jeg starter ud med en forholdsvis tynd flade, og ligesom bruger min linje, jeg har tegnet, som ligesom en tynder den op med vand. Jeg har en mindre pensel, og jeg bruger jo min linje, som jeg har tegnet op. Den er ikke så tydelig her, men... Så jeg har en fat i en forholdsvis bred pensel, så her der bestræber jeg mig på ligesom at lade noget af det oprindelige. Jeg maler også lidt hen over min yellow ochre. Det er så tørt nu. En blå, en ultramarin sammen med en lidt jordfarve. Så der ligger også nogle enkelte få ligesom markeringer sådan.